Jeg sværger det sådan noget med små søskende. Nogle gange kan jeg være ret irriteret på dem. Men hvis jeg skal være ærlig, så kan jeg slet ikke undvære dem. Ligesom dengang, hvor mig og Mohammed, jeg kan huske, vi tog op på parkeringspladsen sammen med nogle andre, hvor vi bare sad der og lavede lidt ballade. Så lige pludselig kom en af vores venner, ikke, til at rige sin helt nye Audi. Og den her risten var ret stor, så lige pludselig kom ejeren ud. Sådan stor, skræmmende mand. Jeg kan huske, han blev helt rød i ansigtet, og så løb han bare alt, hvad han kunne efter os. Og også, vi blev bange. Vi løb også bare ud af. Jeg kan huske, at jeg kiggede tilbage, for lige at se, hvordan min bror han havde det. Jeg kunne bare se, at han var faldet ned på knæet, helt flækket. Så kom ejeren, og så sad han bare der og hævde fat i ham. Jeg vidste godt, at jeg ikke kunne lade ham i stikken. Så jeg løb tilbage, stoppede, og så tog jeg bare den der sviner med ham. Hold kæft, det var en stor skideballe. Men jeg kunne aldrig lade mig om i stikken. Heller ikke over for min far. Jeg stoppede for hinanden. Det er det vigtigste.